Manden, som I kan se billeder af nu, det er Frank Møller Nielsen. Det er ham, som er koordinator for opstilling og nedtagning. Og Frank, et nærliggende spørgsmål, det er selvfølgelig at spørge. Bliver I klar til at slå døren op den 7. august til publikum? Helt klart. Det gør vi. Lige nu er det sådan, at vi følger tidsplanen. Der er nogle ting, som godt kunne være lidt længere fremme, og der er nogle ting, som er længere fremme, end de plejer at være. Så overall set, jamen, så er vi der, hvor vi skal være rent datomæssigt. Rent logistisk, kan du så ikke prøve at sætte os lidt ind i, hvordan det egentlig foregår, når man går i gang med at stille op til en festival? Altså noget af det første, vi gør, det er at køre container med grej ud og få dem placeret sådan, at det er til at få ud. Så etablerer vi det, vi kalder teknikbyen, hvor alle vores serviceenheder er placeret, sådan at vi kan virke derfra til at bygge festivalen. Og så går det stille og roligt i gang derfra med at få bygget gulve, sat kølecontainere ind, og så telte og bar på bagefter. Det er sådan, man kan sige, hovedtrækkende i logistikken. Hvornår starter I op? Vi starter med at køre grej ud i weekenden op til 26, hvor vi så får placeret alle de her container og de ting, vi skal bruge til at bygge det første med. Meget af det første arbejde går med at lave opklostninger til kølecontainere, til de container, vi skal have ud. Så det vil sige, at det er en masse sveller, det er læggeblokke, det er den slags grej, som skal bruges til at lave de her opklostninger med. Og jeg går ud fra, at der bliver knoklet frem til lige til når døren de slår op? Det er helt sikkert. Vi bruger alle timerne frem til festivalens start for at gøre det bedst muligt, og så vi laver det smukkeste resultat for publikum. Og når folk de så har overstået en rigtig god Skanderborg Festival og drager hjem i løbet af søndag og mandag, jeg ved ikke, om der er også nogen, der bliver hængende til tirsdag, så går I gang med at rydde op, og hvad skal der ske der? Jamen, mandagen efter festivalen begynder vi, kan man sige, allerede om natten med at få nogle af tingene pillet ud. Det vil sige, at vi får tømt boderne, vi får gjort klar til, at vi kan begynde at pille ned. Det foregår søndag nat. Og så mandag morgen møder der en masse folk ind, som er klar til at pille telte og tingene ned, sådan at vi kommer i retur igen. Og hvor mange mennesker er der egentlig involveret i det her projekt? I at få den bygget og få den pillet ned, så er vi oppe i noget, der ligner 3.000 mennesker. Og uden alle de frivillige kræfter, så vil det ikke kunne lade sig gøre? Det vil det ikke. Det er en kæmpe, kæmpe stor ressource, vi har i de frivillige, og det er skide fedt at være med til, og det er næsten det hele værd bare at være sammen med dem og skabe det her smukke arrangement, som nu inkluderer godt 12.000 medlemmer, når man tager alle dem med, der arbejder under også. Fordi det er jo en stor samme flok, at det hele det kommer til at virke. Er der nogle specielle nyheder på Skanderborg Festival, som publikum de kan glæde sig til at opleve? Jeg synes, der er mange. Der er både musikken, der er en masse god musik, der er store interessante navne. Der er også en masse nye boder og barer. Vi har bygget blandt andet herude bagved en stor bar, som kommer til at bestå af en masse træølkasser, som bliver rigtig spektakulær. Der kommer også en ny bar ud i Sjærvud, vores areal herude bagved, hvor der bliver en god feststemning i den bar. Og der bliver også lavet et helt nyt medelområde for alle de frivillige, hvor der bliver lagt energi og kræfter i det, og skabe et helt unikt område for dem. Frank, hvad med dig selv? Hvordan holder du festivalen? Jamen, jeg tænker ikke så meget på selve den del, før vi har slået dørene op, kan man sige. Når vi kommer derhen, så er man selvfølgelig på vagt, i og med, at hvis der er nogle ting, som skal gøres under festivalen, og så er der selvfølgelig også nogle ting, hvor man skal vise nogen rundt og forklare lidt om festivalen. Ja, savner man aldrig lige at, hvad skal man sige, holde helt fri under Skanderborg? Nej, det er jo en del af det, og det er jo det, der gør det hele så unikt. Det er en stor organisme at få til at køre i samarbejde med alle de fantastiske mennesker, der er involveret i det her projekt. Det er en gave i sig selv. Og netop det, du nævner der, det kan jeg faktisk også mærke på folk, når jeg går rundt og snakker med dem, som stiller op. Det er nærmest blevet et livsmantra for folk at være med til at stille op til Skanderborg. Jamen det er det. Det er det. Og det er jo det, som gør det, og det er det, som er med til at skabe alle rammerne for det her meget, meget, meget smukke og unikke arrangement herude i Bøgeskoven. Skanderborg Festivalen den startede tilbage i 1980. Nu siger vi altså 2013, det vil sige, det er for 33 år i træk, man kan præsentere Skanderborg Festivalen. Jeg bliver nødt til lige at spørge dig lidt til sidst, Frank, fordi jeg har filmet på hullet derovre til Valter. Ja. Hvor er han henne?
Jamen lige nu er han ved at gøre sig klar til, at alle de her mennesker nu skal komme ud i bøgeskoven, så han holder øje med, at det hele går ordentligt til, sådan at festen den er klar til, når der nu kommer 50.000 publikummer, der gerne vil være med til at feste. Som man kan se, så bliver der knoklet her i uge 30 på Skanderborg Festivalen. Tingene de skal være klar til at tage imod gæsterne fra den 7. august. Og en af dem, som er i aktion, det er dig, Stine. Og Stine, hvad er din arbejdsopgave i forbindelse med Skanderborg? Jamen, vi læser træ og laver klodser til at opstøren, de kan lave klodser ind under det, de bygger og sådan noget. Nu har jeg jo filmet lidt, mens I rent og slæbte træ. Hvor træt er det, bliver man egentlig? Man bliver godt træt. Vi sover godt om aftenen, og det er også lidt hårdt at komme op, men det er rigtig hyggeligt at komme i gang også. Men når man møder ind om morgenen og så kigger på de bunker, der står her, hvad tænker man så? Så tænker man, at der er noget at lave de næste par timer. Og det er godt at føle, at man bidrager med et eller andet. Det er også rart at se, at der sker noget, når vi er færdige med at sortere, at vi kan se, at det ser pænere ud og sådan noget. Hvorfor er det, at man vælger at bruge 42 timer på det her? Det er det billigste var, det er jo, at det er en billig armbånd. At vi skal ikke betale for armbånd og sådan noget, men det er også rart at være med til det og komme ud, og man møder en masse mennesker, og der er super meget sammenhold i det, og der er mange, der mødes om aftenen, også hvis man er overskud til det og sådan noget. Det har vi så ikke lige været med til endnu, fordi vi er rigtig trætte. Det skal jeg prøves. Ja, man må sige, at det bliver knoklet her i skoven, det larmer lidt i baggrunden. Jeg skal lige høre det her med opstilling. Er det noget, du har prøvet før, eller er det første gang? Det er første gang, men vi har været med i det før. Og hvad har du lavet der? Der er jeg sammen med skrald om morgenen. Siger du med et lille skæv smil? Ja, det var specielt. Jeg vil hellere være opstiller. Er det fordi, at når man er opstiller, så får man lov til at arbejde forud for festivalen, og så slipper man for at have vagter under selve festivalen? Det er helt sikkert en af tingene, ja. Når festivalen så går i gang, hvor kan man så finde jer hen? På Kærligheden. På Kærligheden? Ja. Hvor mange ligger I sammen? 6-7 stykker. Og der bliver råhygget? Det gør der helt sikkert. Det bliver super fedt. Det er selvfølgelig hyggen, der tæller ved Skanderborg, men der er også et fantastisk musikprogram i år. Hvad glæder du dig allermest til? Jeg glæder mig mest til at se Kings of Leon og LOC. Så er det de to navne, der kan man godt se Stine op foran? Det er helt sikkert.